alle vores atleter har en rigtig stor træningsmængde, og for dem, der bevæger sig på gulvet, blandt andet badmintonspillerne, der betyder det, at de har rigtig store belastninger på fødderne. Og det gør også nogle gange, at de er i risiko for at få nogle overbelastningsskader. Der kan vi så hjælpe dem med at aflaste fødderne, og det kan vi gøre ved at kigge på deres sko og på deres indlæg. Du kan ikke ændre det totale tryk under foden, men du kan fordele trykket bedst muligt under fødderne. De to ting, man kan justere på, det er skoene, men det er også nogle indlæg, som man kan lægge ind i skoene. Alle vores badmintonspillere, de har specielt lavet indlæg, men man kan også lave dem på forskellige måder. Så det vi har gjort i dag, det er, at vi har kigget på tre par sko, som Rikke har haft med, og så også tre indlæg, som hun også har. Og så har vi lagt nogle såler med tryksensorer ned mellem Rikkes fod og mellem indlægget. Og så har vi lavet kombinationen af de her tre par sko og tre par såler. Og så prøver vi at se, hvilken kombination, der giver det mindst mulige peak-tryk under foden. Grunden til, at vi laver de her test, det er jo for at prøve at skåne spillerne så meget som muligt. Så på den måde så kan de tåle en større træningsmængde, hvis de har de rigtige indlæg og de rigtige sko. Den her test, det er en test, man bliver nødt til at lave individuelt på alle spillere. Man kan ikke lave en test og så generalisere den ud på andre spillere. Og i det her tilfælde med Rikkes test, der fandt vi ud af, at det faktisk var den sko og den sål, som hun også selv synes er mest behagelig at spille med, som vi også kan se er den, der er bedst for hendes fod.